сисимиуарсаатарфианиин аллагаатитсина коллэнс банкимиит анигаасалиффиинеқарпо yes сисимиуарсаатарфианиу сигиннаартут синерисситсинни аама аннунани аллани сигиннаарнеқарсинаангорникугатта youtube пикут малун корнер геликут тама сисиннаарлуараси маанна унуминис туллеқ пиаарсарнеқарпоқ Hvordan vi synes, at det er 54, giver du GSS. Udsomme dommer. Bliver jo så jo nok på. Nej. Paul Olsen, Jens Uli Geisler. Og med udslumping af Jusser, Dormod Jusser, Jens Kleist Ustegård, Bjerre Sarput, Fjerd Dormod Jusser, Kasper Bro, Rasmussen. Det ser. Rædummi, Aksak Dusset, Ayuk Utivik, Kunui Put, Ipassak. Ахсарту анингаанник аллаанеруулланг тамааллаат кунуутераа Исаксен нутартааоо аммалу киессисими ахсартут тупиннан ааюна аққалу сангрине ахсақалааққиттуссангорсумоо аёрпиллаарсмангиннами тасса теннеруа таасеқ Man an føre, dommer jo så sæt. Kakkoan. Paul Olsen, Jens Kleist Ustegård. Jens Uli Geisler. Jens Uli Geisler, René. Dommer jo så sæt, René. Det så er jo gået en fødre jo sødt. Gå nu til klimaen. Om jeg kan jo 54 en fødre jo der privat. Jeg siger med simut. Jeg lige tager sig ud, at det kunne der rejert sig. Vi sagt en gang i underopingen slænder en udslag mod kodig i det var rejert ud til det siger med sikkert der sig sin navn ud 17-17 imod GM19 at slakke rejert sig. Der er også et bit af tiderne kredat ud at slætte sig. Så slår vi med ud. GM19 Anders Andersen. SMS'erne redder sig tidligt at give til deres relativt ordegående rapport. Kone TV besiger nær dagt du især ugiv med at slemme du dog ikke at, da SMS'er kunne deres sinder med omkring bare ikke danne rapport. 5.000 gårde ikke at give sig sig til en ressag, ugiv med du 2019 i mig Kone TV besiger nær dagt du især at slemme du dog andre rapport. Ammer du SMS'er som er så gange nye nummer så andre med finale nærme sippet med givet til sig ud, ikke så er det jo iPhone XS. Jeg kunne sådan ikke engang sætte i subbud til i post Greenland. Giv sig du, kan der slidt nu er der ret i uger. Det kan der slukke sig. Yes, og jeg går hurtigt en fødre. Gå nu til klimaen om Minik Steffensen. Jeg siger det til dig med dig. Jeg kan lukke 54 simi. Kan du nå på sig med unge sin nord op GSS? Nu min gang er sødt. Det kan du ikke... Kan du ikke? Kan du godt? Bjerre putt. Kiesis si Kama. Sintama tok isi nak tok aduk put. Mani, sis miyak sa takfiya ni. Ipesak, mol mani yok kartok man na. Sawa ni, aksak tok aduk puk. Ini ngwa kikun ni. Ahem.
Amayuna okidasu kasik qatsinni Rafael Simpson ipassa sutan nam arpanna Sannok, alert is op box. Ik geef op de mooie zok. Jens Juri Kaisla. Alert is in de rak. Knutzer Isaacsen. Siemut, Rutje Kut. Hans Promas de Tip. Sjutje Fede Aksak, daar moet ik bij. Hans Vrijer, voor mijn zin. Achtlaat u, Saksi Jari Wit. Op de zin. Zo'n muur zes uur, wanneer je alert in de laat dame. Og lukker til at gitt jeg kan lukke mig ud og jeg slår til at 4-4 4-5-1 og man lukker sådan jeg slår til i bedst af sådan noget du nyer og andre og en timik kunne nu gitt du nyer at man lukker nyer som var givet sig sit der er mig sådan en arsam arsak så kan du mig en slag nisse Minut 20 dokter ned, Rafael Simpson. Der måtte det blive 18 dokter der. Ej, nå, jeg er helt sådan der, det går jeg ikke til. Morten dokter ned, så til du. Rafael Simpson, jo. Ja, Rafael Simpson. Jesus idi ma suppallaarni imma taama tut ueni final 6 ingerlinneqarnerani isertita ma ungisinnerpaami isertita neqaraallartuunarpuna ida taama tupayaqsu ma nasaasini luaqutiga tamatumuna Rafael Simpson nip knutsaq Isaacsen Jeg tænker også sådan lidt, så jeg gør det til, men så kan jeg sige, at jeg kan lave det, der kunne jeg slet ikke op det. 4-4-1-1. Hun er måske bedre for så sjovt, men jeg kan sige, at jeg kunne lave det til. Men ikke bedre, hvis jeg mig, at jeg har det om, kan jeg sige, at jeg kan lave det. Ben Salling. Paul Simpson, King Omut. Orden 1-2, nummer 20, Mikia Chidik. Ian Enoksen, Morten 1-2, Moksmorg. Gunnotar Isaksen, Siumut. Oppe der sidste lønne, Bastian Hussing. Amma! Han går med at sende op af dem, Morten sender godt nu. Er der mange andre i sekunden, jeg slanger dem i, så er jeg doktor. Bastian Rosing. Ej, lad mig så der, når man får mere, når man sender alt det. Ben Særding, jeg må en gang redde det op, bare. Minik Jamiesen. Kuda K. Olsen. Kinanamma. Kadumi. Aksis yltiufiini aamikko. Anni Simonsen niitä unguet jappo. Etsi uin karasin kin startsak kadahtara ja kaa. Kanook. Jeg går, hvis vi misser noget bare. Kunne du tage op? Og så er det sin nattlæge. Tigger Larsen. Giv sidste morgen i døren. Kunne du tage kødret ud? Bastian Rosing.
Bernhard Simonsen. Tommy Kristoffersen. Paul Simpson. Det nu er en slags øret til i bund. Tässä ippäisaktit kadu asakataan nousuu. Pensaringi mut, enku mitä vaan. Minik Jarmiesen. Minä upplesunga pinnaranu. Pensaring. Perkotaisu ylläkäpäluppa tässä inojukost. Tämän Syyholm muslimi kun nä parsimellossa megami. Tämä ei sinni asakataisin näin. Aina, Bastian Rossing. Sieltä ennään lyö. Minä ui aina. Ahelsin naani. Niin minä. Pajahlua vissu minä ui. No juppu, sivisu ollaan itse mitä amat. Parsimassa sok. Kunnut klimaan. Gute K. Olsen. Ich bin schon mit Bani Machsar auch wieder. So. Paul Simpson. Tommy Kristoffersen. Bastian Rossing. Ammas Bastia. Så er jeg synes, så er der lidt dagligt. Ammas du nynner så børne. Lars Uri Olsen. Ammas. Ian Enochsen kan gå ind og slå. Tommy Kristoffersen. Bastian Rosing. Jeg har lige nok bare en solip med fordel. Bernhard Urne. Ørne. Lars Uri Olsen. Mordet er det andre. Grunde. Minik Steffensen. Gunnar Isaksen. Gisil Lyd. Gisil Rødjag. Målsbak. Minik Ramiesen. Nummer 99 i den. Og Kono Petersen. Angutuk. Minik. Signatung er nyt. Hans Brommersted. Akkadu Sankren. Simak på det sidste ni. Og så var man, jeg ville komme. Ian Enochsen, jeg ville komme, så er der en god tjert op, og der giver sig sig mod bredere fisser, hvis du unger jeg ikke er op. Bredere fisser, synger jeg ikke er op, og når det er mig. Paul Simpson. Der er nummer 6. Til unge så. Nummerne. Nu er der mange andre ikke kunne udtage op. Tommy Kristoffersen. Han kommer til at sætte op bare, han kommer til at være jo. Bernhard Simonsen, jeg sukker dag på rejset. Minik Steffensen. Bastian Rossing. Bastia Sjøgame. Kukkanut. Tjigab. Jeg kunne lov at se mange tjuen, tjigab. Jeg kunne miste mig selv op på måltungen. Så jeg synes, tjigab. Kunne du tage op? Han har Timonsen. Kjent Ben Tjalling om dem. Så kan tjigab, når jeg er på.
Målspark. Nu sidder Isaksen. Kun nu til klimaen. Tommy Kristoffersen. Granaten er på. Og Slumi. Rafael Simpson. Offside. Der kan så også se med dem. Bastian. Minik Steffensen. Og Mucci. Malik Andreasen. Det er minutit. Akkan ikke længere slag af put. Minik Steffensen. Sen Malik Andreasen i baksen i sin nokpa. Under minnet. Aklati Karukko jo er fysen nær unikko. Bedre jeg for sig aklut sig. Bedre sin nær vand. Kisjen dem giver sig sig gud. Bedre jeg for sig aklut sin nær så unik. Under minnet jo er en sanik. Tommy Kristoffersen, Lars Ulle. Olsen. Ian Enoksen. Tommy Kristoffersen imod. Gik imod. Og så er Bastian Rosin gerne. Og en sejt ret op på tirsdag. Sige op for give var. Ben Salling. Søren Olsvi. Nå, ejen. Det er Søren Olsvi, ejen. Du skal med Søren Krotsmann jo. Bare så træt, der gør. En i sit parti, simpelthen. En i sit bedre dag, bare. Vi må på pladsen gå bare ned og ramme sig knap og tørre et sin dag. Det går jeg der ikke. Men det går jeg der ikke. Rafael Simpson. Vi må gøre ned. Men ikke Steffensen. Paul Simpson. Stadig nummer. Hun har på to. Så. Nummer 15. Jeg går. Der er mange udtjør. Arne Simonsen, nogle udtjør på dig. Må du ikke sende til det? Har jeg faldt Simonsen det? Hvis jeg nok, at det går jeg til. Ej, nå.
ani siinnarlugu Sigab Minik Jeremiasen tuni narlugu Rafael Simpsonillu angumeriwa Illuini yonnerluni Illuu su Tisi pesam tamari yoqattaami da su Kasiu kasiu Kunu Petersen Ningua geronni kunu utsedarlu kunu utsedarlu Hans Brommerstedt. Akkadu Jeremiasen imod. Akkadu Jeremiasen. Akkadu Sankren. Og du kan tage på mig. Akkadu Sankren. Hans Brommerstedt. Morten med sin hilde i en enoksen. Paul Simpson. Er der? Bernhard Simonsen. Bastian Rosing imod. Aksa. Aksa fyrer du en i dog. Bidarjarlugu Aksan ningal tuqqinerarpoq arsaq aqsa fyiluunut Lysimangaluami. Lla. Atomnering et top. Ian Enoksen. Kisien i minik. Jeremiasen. Sivet liv fyrer det gode. Rafael Simpson. Ging umud. Tomme Kristoffersen imod. Gunnoteder Isaksen. Minik Steffensen. Tomme Kristoffersen. Uenig, det der bliver dyngeren, jeg så fyrer vi redt ud 54, jeg har sagt det uenig. Rafael Simpson i klub, han har Simonsen i Bartlegar, jeg gør mig ind i min... I mig... Vi har også med slok på sig... Jeg skulle nu ender på, at med redt ud den jorden i andre... Når kan jeg... Jeg skulle ligesom min andre ud. Sen har finnit jag sig att ta mig ko. Jo. I minut så till slut så jag nicka ta att ta till piga mig. Då måste jag nu unna akara är den där osaga jag kan inte tycka det. Jo, Anna. Ah, men nu går jag ner mot den inte. Ah, mig ko det kallt sen nipp. Jag kommer att gå och sen spa. Jo, någonting lät den där måste jag att jag snabbt tunga så jag då får att det är så timmig kvartorna mycket. Då måste jag Ahsa, suka suumi, että se kattaa suuun, niin missä on ne asuun. Kinehän nyt tääkäni... Nommu... Saistin joku kakka... Fempten. Fempten. Anni Simonsen. Kun utsut kapada, amma morinit, sikäp... Han er slugt. Kun du tage sig op? Han er slet af nogt. Han er helt sindrende. Jeg kommer ikke. Lok på du var med. Kun du tage det kan det der var. Gude Kålsen. Nu går jeg rundt ned. Bernhard Simonsen. Lars Uli Olsen. Hans Brommerstedt. Akbar Desilteni. Kjenni Tomme Kristoffersen. Sivsliv 4. Det var Kunu Petersen. Ajna. Akkadu Sankren ada. Akkadu ukhida sibuka siwa miam angungayai pa. Aksak.
Bastian Rossing takkan anniaraluartu angut tommeringallatiinnarpa ammaingerlaanarpo сортарторпалаартумик пенсаалин илиусерарпоо арсарту ниутииннарлугу томи сиумарпата сииллуни тига сиуаққару кисианни пенсаалин кунути климаан пенсаалин ай сакутналал кутналангулаарлу куну питарсинни иен диноксен тэсэ иппассарли таак эгалу 54 пиккоруффигиваат ассу эгкъиссиллути арса аллаққаатаанеэртарнера наққаниик синдиуни прассернеқарпут ангутик ангутек конвол атангу ангутек о амп фодилерлуариарлуу кисиани сиан сингуусиннаангиммат сиқарпоқ эққалерлуарига киссисими нормусиу ангутек сигэрнин исорфи пигига атсангуа уппеққассута иммара таанна аа Рафаэль Симпсон пенсалин геккуиннарлугу миниу анисикка Bastian Rossing арсаан исиннарлугу тасса минутит 20 синилаарлуги ерлаарпу сули арсаан нертаамату ерлаарусаарпоо эгалук 54 нодим игнодимик сиуаққаллунера афаль самсиннип ёрнумингаанниисита инингуа керонни Bastian Rossing Bernhard Simonsen Gunnar Isaksen Bastian Rossing Jens Bentaling Asserlorpa станэ гаас такуллаттаарпарпут кииссисиктими миккуну киттунери суу ассорсорлуарлуу таамариллуу анисиппаа сукканеран каангериаралуара тимини аторлуарлуу чип арсаафиоо кэкканут Lars Uli Sjøsjøfiga Kulu Petersen Angutsel Kingua Sakkadaram Nidwata Nadersvann Jernormen Kutisa Kisien Tommy Bastian Nimut Malik Nomuti
Milik Andreasen. Kiesis, aksa fiu, isu tungani nolat tarik tau, bifis king ulat. Knutter Isaksen, Bastian Rosing. Tommy Kristoffersen. Knutter, slutningen ud. Arne Simonsen imod. Arne Simonsen. Så sønder han i år. Hej. Jeg sænker jer nummer 9. Der mange gode job, men jeg er bare... Ej, nok så fyr. Sådan er nok. Han har Timonsen. Den har Timonsen, bryder for sig op, rykker det igen igen, Dennis Arani. Kunne til Kliman. Kunne Petersen. Lars Ulle Olsen. Ben Salling. Lars Ulle Olsen. Kunne Petersen imod. Gjæses bryder for sig op, rykker det igen. Redug 54, gik også med sig ud, Tom Kristoffersen, gik mod Morten Minit, mod Ian Enoksen. Men så tog det lue. Tommy Petersen, Tommy Kristoffersen imod Sminik Steffensen. Bernhard. Slumiko også har fyret ud, der med bliver lidt andre, kilder andre af besat. Bastian Rosing er svært så, at du kan lide at sætte et lagt et bog. Giver sig sig, at lade til morgen i sort til 3-7, kan over det sådan nærmere. Det er svært til min rænne. Kampes Julien er, men der kunne sætte sig bare jeg er med uren i. Ulla vi på slange af slutte, inden jeg der er så rigtig med slutte, eller ulla til at sige mod... Ingen slags nyanser er ret der med ko. Så lige rette sig selv sådan, når du slår i musik. I lurer til kun i lurer til du så og igen i amerikanske nummer i lurer ting i to. Så lige rette i passage til at sige nyanser i gamet. I lurer til sådan i kun så lige rette i når amerikanske nummer er op. Amalu. Kede du lige mit bane. Amal kaffe sin nogle at tage op. Kan du ikke fjerne sådan sådan sige vaksmanden i lærsen nyanser i nærsen når igen am i lurer du gang. Apo kiar toos supun. Ana, masih anik. Oh. Cik esuliar, cik esuliar katin lewe sopat. So. Si kasar sih mas mau di misi di pat di magera. Misi magera pat. Angutak Cornwall. Sjældent. Bernhard Simonsen. Jeg kan lukke mig, at jeg så ganske begået på den uanden, at jeg gør, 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 at
qassartinissartik ungassillisarlu utarlualaavissertarput tamalaarlu akeqqasassalaaraangata sukkasuumi siumut paamat ingerlatipallattarlu Malik Andreasen afsaatiqqagami Paul Olsen linjaa tommeri uq Minik Jeremiasen, Rutsjek Kut, Gisin Tomme Kristoffersen, Sjøslu Fjerdeu, Ben Særding Ip, Rafael Simpson Lille, Kingo Gannet, Gunnud til Klimaen. Gunnud til Klimaen. Simon Akkadu Sankren imod, Akkadu Sankren. Angud til Grønvål, ej, Morten Itterl igen, Enoksen. Simon Sassarlene. Bastian Rosing, og så flyver jeg med at du går til ud, bryder jeg for sig sig op på. Knudtør Isaksen, Bernhard Simonsen, Knudtør Isaksen, Minik Steffensen, Malik Andreasen, Jungo Tjerborg, Sharp. En goed player voor Sha. Molman de Kassem als Lamra doet, dan moet je op de lasting niet toppen. Dan moet je Sassman niet toppen, en goed player voor Sauw Sham, ik doe in de kade op. Knut Isaksen. Morten Itok i sengen også lykke. Utter Sarpok. Så det. Ammer du med i sort til lykke. Kunne du tage af Isaksen. Der kan du 54. Morten Martin Nick siger også til lørende. Utter Tinderen i Tigab. Du kan se slå en lækker lov op. Utter Sarpok. I det var med kildtårene. Hvang nok dog, så. Unak på. Der må jeg slå sig ud af sig ud. Der kunne tippe, hvis jeg simpelthen kan, når jeg gælder slå. Mål i mig. I på sags og gang i dag, kan du fjerde, så simpelthen mange er brugt. Jeg har simpelthen op på møden, jeg brugt, så simpelthen op. I på sags og gang i dem. Kan du klart til ud? Kan du så give fjerde forum, ikke sige du næsten gør, hvad magt sags og gang i går? Bastian Rosing. Altså, vi kan slet ikke svare, altså, det kunne jo sådan ikke engang slet ikke ting i to lader, der ikke. Tunol i Redu 54 imod. Der må jeg tog synes, at han er god et. I lader til, at den er ikke, hun er Timi kun se kohtaa nuolanna, että siis unen milloin nuolattu, näitä suutiikin luo, kun milloin nuolattu, se tuot kisien tässä. Uuden isukennot se tuossa asu, pisäsi suutiin sopaa, nämä tuossa asu, että kun tuni luoppa. Kisien ne puin naami yksiä, kenne. Se on. Näitä vok. Tässä tommerisi kattu saa, pingit tuon, että juuni jakumme tungesin näissä, mikä en Asan nolun ag anwyn allai gael lwop. Ayn, dy gwsar Bastian Rosing yng Nghyfysym yw Mig Stephenson ni. Na. Dwi'n... Bi'n oed ti ag ba... Na, mae'n elyg yna dwi'n mynd asa dwi'n mynd... Mwl ma'n ffilt ym ilwyn ni, mae illa sôn rhan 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 Gosim, gosim,
малиннеқану таасерпаа туими туимут сарминггкаани аннертунерусми тасс молмани акунгусеққусаангила Бен Чалин Намик мини жарамиэсин юсаа Бинти синаатугаани иппассарлас арсарлуарпоқ Бинти Куну Кунуто куиннарлуу пастиан кингумут Рафаэль Симсиннимут илуутсиннагуу Ларсуули Ултин Sen nam Rafael Simpson yang orang ikut apa? Rafael Simpson dari ni fresh pack. Sukkelaakasi ullutik taama siwaartisernerani arpatassittaqaluunik sorl massakkut oqimaalaarnerat ki sissi pimmara katapallattassagaluarpa taama qeqqaanguuvillu ki sissi sartitertarami tiga ayoqutiwallaruussuarsumagunangila qoinnertorpu Ki esimut fresh pack. Kunoti klimani. Tässä minuutruunaarni kuput mikorta pat namasini san pinseling. Simut apa tässä Sin ini takang itu, ian inoxen. Pada sisi ni kita sisi fish nak paham ni, yang mesin nak sahun buat sini nak tu. Kenapa Isaacson? Sin Lars Ole Olsen i Mærsers Rasmus Angutter. Og på det sidste løb, Lars Ole. Sin jeg kan det jo om... Arstig over, bad. Uden i Arslaatiet, befist der er meget generelt i mit godt sjøtler med Arsel. Uden nu misser andre par, men også at vi ikke siger nogen rapid. Kan jeg også sige mig, at jeg kan lige ingen i bedste at sige det til dig, at du også må slå dig til at tage så. Også med at slå dig ned, så skal jeg tage dig til at slå ned og begynde med. Der er mange på mig, når man skal nu til at i Sachsen, der går et lappet. Иммиккууллариннерулаарта мимара такулитсиут аани кунуутераамми панимингани арпатторуссуу сиунгани тигува киесссими Sudah ada kerumunan sejak pagi kena. Lebih sorang nak sok, akan disangkain. Ayo nak, lah sudah ulasin ni mud. Ulasin ni orang ini nak semasa ni. Yang utak konvol. Hans promostrid. Yang utak kuno uti kliman. Sen ini nunggu kerana sulit fikir tu,
Rafael Simpson. Minut 20 i Torsløne, Jørgen med Morten i går. Bernhard Simonsen, Gunnar og Risaksen. Sorsuo pastia de kuallaqerpua yuna qeqqatungaani arsartuugaluarlunas saassussinermi peqataasaqattaarpo skunuteerlu parlakaiaallugit taamaksiumaarpattaqattaarami taamaiallugit tassa forsvariit angumeringittuungaiaqattaarlugit aa siulien de kuap kunuteerarpassuataartmit panimi siumut massakkul pastiat Tääkä kadufiaaltsasimi inungua kerronni. Jeni on syytä kutsu. Raveli pengumeringa ja päiväksi syyllin osin. Et sängu meiltä suuri asun, et tääkä siukkami. Sorsu äidy tonnarp. Tässä et sai maa kasukangi. Tuu. Kasukangi sitten. Umay waqtar fil may walaarlugi nukerlutin na yeninoxen sorlu morini semini tippassa imaat inungua kerunni pissanginartorsiortsiqattaarami tamariortariaqa qunangikkaluarluni Linja med Paulip Kildunga. Vi så var lort af så lukket op på. Det ser Bernhard Simonsen et drøjer så. Nej, men der er ikke. Han udtager Kronvold. Singeren den i. Nej, men. Den i bygge sådan i. I bygge var. Sorsu muminnermin imara nallersulaassaaga tingerlaqqissanersoq minuti 3 forut ingerlaarput dommerip ilissutissai minuti ilissutissaqaunin unin nilaq takussaarput kunuti kliman Minuutti ja taasok tommerille sytissä. Joo, minuutti ja taasok. Sisimi on jo pelsakaa. Nissi ja sup. Siimi, siin nahtu saasimankin kussiu. Jahwin ngok. Se siinä tokana rakkavaa missä kun. Esoksu eli kun taas luokpa sitten. Siis me jommi on nyt, siis me niitä nyt. Aina. Tässä me. Joo, kisieni pinti. Piaasimo Bjergsmåret sit. Så slår jeg lavet i sorslug i løbet til slug. Bisø, ah, bisø, træsidig. Jeg giver sig sig uden samme, at du engang er sorsøsen i sin egen. Bind så er det ikke der meget, at slår ting, ikke kan du vågne en meget min andre af lavsø, så kan du have brugt det sådan ikke, hvis du kan sove i sø, ikke? Har jeg fældt som sådan ikke godt. Så. Ej, nu sorg så. Hun er mit lille oppe af Binti. Kan du tage mig, at du kan sige, hvis du... Ajna.
Ingua Karuni kisien isimmin norlullugu. Tassa minutit fummi forwarding allaarput. Minutia taasinna. Jens Uli Kaslaip. Tunnu muu Larsimarun ju, tunnu aini Pia Larsimarin luop. Kunnut saa. Sigep. Anna. Amma, utsa saa. Se kohtina kuule amma. Hän kutsa Kronvall. Lars Uli Olsen. Paul Simpson. Minik Steffensen, Kunu Tadar, Siumut, Bastian Rosing, Sasu Siput, Asha! Atlariak Tarami, Askusinak Demik, Bastian Ni. Der er meget lidt lytter, og det minder om mit kort, der er sivet til Namas Jørgbut, Reduk 54. Maklar kau kiri sisi sudi isak terang itu. Unu minum mikor tu apa isak cedera dapat mana yang saya tak mengingat nik untuk kesayut. Sisi mui asal tak fikir ni asli kat China. Kalau sepan kimi ni yang asli fikir nak apa? Bisak tengok ni unu bingat senaran ulamut kudi kiri warga tu cipta sisi mesik kuda sisi naujit. Sytten sytten imod GM19 er slagkare jeg slugge, der er også bit af tjerne kredat ud af slugge. Så slugge med ud, GM19, Anders Andersen. SMS'erne redder sig tidligt at give til deres gravativt år, det går under rapport. På en RTV på sin nærtag, du er så ugivet med at sætte med, du dog ikke at, der ser SMS'er kunne der sinder med om at slænder barn i denne rapport. 5.000 går under nik at give sig til den resag, ugivet med 2019 i mig på en RTV på sin nærtag, du er så at sætte med, du dog under rapport. Amadu SMS'er som er så gange i nummer 200 med finalen af med Sibbet med gitt til Sagut, et gode sagadugu iPhone XS. Et gode sin ikke aninger sig lige så på Tilipost Greenland. Gise du, kan det altid nødre der ret siger. Det kan det altid være sig.